Nå, det gør jeg sgu lige igen, fordi det var ikke særlig godt det andet. Det var ikke så professionelt, så nu tager vi den, hvor jeg allerede har lavet det og skrevet det hele ned. Det går hurtigere, og det er nemmere. Jeg regner med, at du har læst den der Word-dokument, noget der, hvor det første spørgsmål er, hvor meget vil bilen koste? Det regner vi ud ved at sige 30.000, som er forsyningspris, og divideret med 100. Det giver så 300, det som er 1%. Den 1% skal vi gange med de 105%, som er i registreringsafgiften, da bilen ikke er registreret. Og registreringsafgiften ligger på 31.500 kroner. Så finder vi bilens pris ved at sige 31.500 kroner, plus med 30.000 kroner, og det giver 61.500 kroner som forsyningspris. Så havde vi en lille ekstra en, der hed, hvor meget ville den her kostede, hvis den var dyrere end 79.000 kroner, og registreringsafgiften var blevet 180%. Og der har vi så sagt bare at sige 80.000 divideret med 100. Det giver selvfølgelig 800, som nu er 801%. Så er det den 1% 800 gange med de 180%, som det nu er blevet. Det giver 144.000 kroner. De 144.000 kroner skal vi så plus med bilens eksempelspris, som er 80.000 kroner. Det vil så give 224.000 kroner. Det er meget godt, den koster 179.000 kroner, altså så er det næste opgave. Hvor meget vil han spare på dieselen frem for benzinen i 5 år? På en dag skal han køre 65 km til arbejde og 65 km hjem. Det vil så sige 65 gange 2. Det er 130 km på en dag. På 5 år, vi regner med, at der er 365 dage, og så 5 år, så siger vi 365 gange 5, som så giver 1125 dage. Vi starter ud med Mercedesen. Vi ved, at Mercedesen har en 65 liters tank, hvor han kører 14 km på liter, og han kører på en fuld tank. Skal vi så sige de 14 km på liter ganget med de 65 liter, der kan være i tanken. Og det får vi 910 km ud af. Så man kan køre 910 km på én tank. Antal dage for genopfyldning af brændsel. Det vil sige, at vi skal så nu sige de 910 km, som er en hel tank. Divideret med 130, som er antal km, der skal køre om dagen. Det får vi 7 dage ud af. Nu skal vi så finde ud af de 7 dage, hvor mange opfyldninger han skal fylde, altså genopfylde på en benzintank for at fylde tanken op igen. Så siger vi så, tager vi så de 5 år, 1125 dage, og dividerer med 7, som er dit antal dage, der går, for han skal genopfylde igen, hvis han kun kører frem og tilbage til arbejde. Det giver 261 afrundet opfyldninger. Egentlig lå, den lidt lavere, det rigtige resultat, men det var ikke meget, så jeg afrundede bare til 261. Så 261 opfyldninger, som selvfølgelig afrundet, og det skal vi så finde ud af, hvor mange liter benzin han bruger. Det gør vi ved at sige, okay, han kan have 65 liter i tanken, han skal bruge 261 opfyldninger, de to ganger vi med hinanden, og det får vi 16.965 liter benzin med. Så vi finder ud af Peugeot. Peugeot har 50 liter tank, den kører 23 km på liter, og han kører på en fuld tank, vil jeg sige de 50 liter, gange med de 23, som er antallet af kilometer. Og det giver så 1150 km på en hel tank. Så igen antal dage for genopfyldning af brændsel, det vil sige at vi skal tage de 1150 km, som man kan køre på en tank. Og det bliver 130, som man kører på en dag. Det vil give 9 dage afrundet igen, da det ligger lige på 8,8. Så det er afrundet til 9 dage. Kan vi så sige 1125 divideret med 9, da det er 9 dage, og det er 1125 dage på 5 år. Og 203 opfølgende. Endnu en gang afrundet, da det bliver nogle meget lange decimeter, kan man sige på en måde. Så det vil sige, at vi skal sige 203 gange med 50. Buah. 203 gange med 50, som er antallet af liter, der går i tanken. Det giver så 10.050 liter diesel. Det vil sige, det er meget mindre end Mercedesens benzinliter. For at finde Mercedesens pris af benzin,
benzinforbrug på 5 år vil jeg sige 16.965, som er antallet af liter, den skal bruge. Gange det med literprisen cirka for benzin, som er 13,20. Det giver så 223.938 kroner, cirka. Forsyningspris på de der 5 år med genopfyldte benzin der, eller diesel, som var 10.150 liter diesel, som så skal gange med 12, som er literprisen for diesel, så cirka. Det giver 121.800 kroner. Man kan se en markant forandring. Så lavede de en lille mellemregning her nu, som hed, at jeg tog og fandt ud af, hvor mange procent mindre Peugeot kostede Mercedesen, det vil sige 223.938, som er Mercedens pris, og minus det med Peugeot's pris, som er 121.800, og så dividerer de to der, dividerer det med 223.938, som er Mercedens pris, og det giver 0,456, som også er 45,6%. Det vil sige, at det er 45,6% mindre koster Peugeot end Mercedesen. Man kan også sige ved at sige 223.938 minus 128.000 eller 121.800 kroner, som er Peugeot. Det giver så 102.138 kroner i besparelse ved at købe Peugeot frem for Mercedes. Og så er sidste spørgsmål. Har det betalt sig at købe Peugeot på Grand Tour? I den grad. Ikke nok med at Peugeot koster mindre, selvom der godt nok var registreringsafgift på, så kører den også længere, mere miljøvenlig og længere på literen. Oven i det var det en diesel, eller er det en diesel, som er et billigere brændsel. Så alt i alt sparer han enormt meget for at køre i den elskede Mercedes. Det kan godt være, at han har lidt mindre plads i den lille Peugeot, men det har betalt sig at købe den lille økonomiske miljøvenlige Peugeot. Det tror jeg sådan set var det. Der var til det, så håber jeg det er godt nok. Så ses vi jo på en anden video.